De brunskjortede, støvletrampende, øldrikkende kældermennesker marcherer i vores naboland, Tobias. Nu igen. De er på fremmarch. I hvert fald, hvis man skal tro på venstrefløjen. Tyskland er ved at blive malet brunt. Ja, altså i hvert fald, hvis man tror på de nye sådan, meningsmålingsinstitutter, de har jo givet AfD farven brun, kan man så overveje. Men ja, tænk lidt over den neutrale mainstream presses objektiv vurdering. Objektiv vurdering af farver der. Det er faktisk sjovt en gang forrige parlamentsvalg, der blev ringet op af en større dansk dagblad, da vi havde stiftet det, der hed ID-gruppen, som var forløberen for Patriots, hvor vi jo sidder i dag, og som er den tredje største gruppe i Europaparlamentet. Og så blev jeg ringet op i det dagblad og sagde, vi har fået lavet en måling over, hvordan I står på europæisk plan. Det ser godt ud. Så siger det var godt. Så siger han så, ja, hvad for en farve vil I gerne have? Det tror jeg ikke, tyskerne er blevet spurgt om. Hvad svarede du? Ja, de sagde, at de havde lavet os mørkeblå, så sagde jeg, gud. Det finder I vel ud af. Ja, det skete faktisk også lidt i Danmark. Dansk Folkeparti fik den gule farve. Ja. Vi malede Danmark gul. Vi har aldrig haft gul i vores partifarver. Aldrig nogensinde. Men det skulle være et eller andet sådan lidt uringul farve, til vi tog valg til os der. Det var pænt. Præcis. Og jeg tror, i dag der er vi blevet sorte som Patriots, når man læser meningsmålinger. Men det er jo faktisk lidt interessant nu, når hvis i dag skal vi tale om Tyskland, og det her det udspringer af. I Tyskland, der er det jo CDU, der er sort. Ja. Det er lidt sjovt, fordi langt de fleste lande, der forbinder man, i Europa forbinder man jo den mørkeblå farve med det borgerlige, eller den blå eller mørkeblå farve. Og i USA er det selvfølgelig omvendt. Ja, der er de røde, sorte, og de blå er røde. Men det er selvfølgelig ikke det, vi skal ud i. Vi skal tale om... tage et afsnit separat op. Vi vil tage farver, europæiske, Europa i farver. Ja. Nu er det så bedst over Europa. Vi heldigvis farveblinde. Ja, vi ser ingen racer. Kun kultur. Men det, vi skal tale om i dag, det er jo det valget i vores store naboland, Tyskland. 23. februar er tyskerne sendt til stemmeurnerne. Olaf Scholz' regeringsprojekt er kollapset. Hans midterregering, forløberen for den succesfulde danske midterregering. De kiggede lige på Tyskland. Og tænkte, så en ding, muss wir auch haben, tænkte Mette Frederiksen. Og nu er det så gået i Tyskland, som det går i de danske målinger. Midterregeringen er historisk upopulær, og tyskerne skal til valg. Og den er jo faktisk helt brudt sammen, kan man jo sige, fordi at, den er ganske kaput. Der sker jo det, som jeg tror måske Mette Frederiksen har haft lyst til at gøre et par gange med Lars Løkke, det er, at Olaf Scholz har jo fyret sin finansminister. Altså den liberale formand for partiet. Og noget, der også er en interessant parallel, når vi taler om sådan liberale partidannelser på midten, så står det liberale parti til at ryge helt ud af tysk politik. De står i øjeblikket i målingerne til at være under spærregrænsen, som Tyskland er på 5%, så man må sige, at vi håber, at analogierne de bare bliver ved med at rulle derud af i forhold til den danske situation. Man må håbe, at vi i hvert fald kan tage noget inspiration af, hvad der sker til folketingsvalget, måske i år eller næste år. Men det vi i hvert fald jo skal prøve at se det på, tror jeg, i det her afsnit, er jo meget, at AfD er jo lidt det højrefløjsparti i Europa, som måske sådan er i medierne i hvert fald mest udskilt. Og det har selvfølgelig noget at gøre med den historiske kontekst, der så er i Tyskland, men jeg tror, vi skal prøve lige at kigge på, sådan, hvad kommer det her valg egentlig til at betyde, både for højrebølgen i Europa? Hvorfor er det, at AfD kommer til at måske i hvert fald få et kanonvalg, der kan vende op og ned på tysk politik? Ja, AfD, det er enfant terrible på den europæiske højrefløj. Alle taler om det, men ingen vil sidde med dem. Ja, præcis. Altså, og det skifter jo lidt, ikke, om de er inde eller ude i varmen. Og det er jo også den form for parti selvfølgelig, hvor det bliver interessant, og måske også særligt for dig, fordi du har jo faktisk siddet, tror jeg, i 2 forskellige grupper med AfD. Jeg er en af de europæiske politikere, der har størst erfaring med AfD, som er... Altså tysk politik. Da jeg voksede op, der var Tyskland jo sådan et fyrtårn for stabilitet, ansvarlighed og kedsommelig politisk styring. Ja, og ingen humor. Ingen humor. Det har de stadigvæk ikke. Og så skete der jo det, at under eurokraisen, så samledes der en lille gruppe af meget elitære mænd. Og det var mænd. Det var professorer, ledere inden for den tyske industri,
statsrevisorer, altså sådan virkelig fra den intellektuelle elite i Tyskland. Ja, ikke meget folkeligt. Der var intet folkeligt over det. Det var Bernd Lucke, der var professor, jeg tror, hvis jeg ikke husker galt, i Hamburg på universitetet der. Det var Hans Olaf Henkel, der var tidligere leder af tysk industri, altså det kan sådan sammenligne med dansk industri, så en ret sådan væsentlig samfundsfigur. Ja. Det var en mand som Bernd Kemmel, der var statsrevisor, tror jeg nok, jeg kan ikke huske, det var Baden-Württemberg eller Rheinland-Pfalz, altså en af de helt store, vigtige tyske industristater i vest. Altså, det var nogle folk, det var intellektuelle kapaciteter. Ja. De stillede op til et europaparlamentsvalg, fordi de var sure over EU's håndtering af euroen. Ja. Nærmere bestemt det her med, at euroen ikke længere var sådan en forlænget arm for D-marken, altså der var styret apolitisk efter et inflationsmål. Det var blevet sådan en omfordelingsmekanisme, der skulle sikre billige lån til grækerne og styre den italienske økonomi fra at gå robundus og sådan nogle ting. Og de lavede et parti, AfD, Alternativ für Deutschland, som var et parti, der egentlig handlede om en meget elitær økonomisk eurokritik. Og de stormede ind i Europaparlamentet med 7 mandater. Og det er i hvad, 2014? Ja, det må have været samtidig som os. Ja. Jeg husker det, vi skulle stemmes ind i ECR-gruppen. Ja. Men fordi alt, hvad der lå på den tyske højrefløj i britiske medier, blev betragtet som, de er jo sådan lidt, det kommer Hitler igen, så skal vi sætte de unge mænd til Frankrigs store slagmarker igen. Skal vi til det igen? Ja, jeg skal til det igen. Så det her parti, som var på alle måder et ret mainstream-agtigt og meget, meget elitært og kedeligt parti, de skulle ind i ECR-gruppen. Det skulle vi også på det tidspunkt, hvor man var simpelthen nødt til at stemme os og finnerne ind først, for at have stemmer nok til at stemme tyskerne ind. Og det, der var i ECR-gruppen, der var lidt sjovt, det var, at det var domineret af 2 store partier. Toryerne, altså de britiske konservative på den ene side, og så det polske konservative parti, PIS, på den anden side. Og er der et andet land, der også har et stort historisk problem med tyskerne, så er det Polen. Og nede i Europaparlamentet, der handler alting jo om størrelse. Altså både britterne og polakkerne, der sad i Europaparlamentet, de ville sådan gerne have tyskerne inden for 7 mand. Det var mange at tage ind. Det ville gøre meget for ECR-gruppen dengang. Men de havde både fået at vide fra London og Warszawa, det måtte de ikke. Og det, der så skete, det var, at vi skulle holde en hemmelig afstemning. Og så endte det med, at man stemte dem ind. Det var lederskabet, det var de små partier, som vi var en del af, så var det lederskabet i de her 2 andre grupper. Men de kunne ikke fortælle deres backbenchers, der kunne sladre hjemme i hjemlandet, at de havde stemt for. Så polakkerne gik hjem og sagde, britterne har forrådt os. De har stemt de tyske fascister ind i vores gruppe. Og så gik britterne hjem til London og sagde, polakkerne, de er ikke til at stole på. De har alle stemt for tyskerne. Og så endte vi med at sidde med AfD. Divide and rule. Ja, det må man sige. Det var i hvert fald diplomati på højt plan. Og det gik jo så hverken værre eller bedre, end at de her 5 af de 7 medlemmer, som var meget mainstream, og som havde den her eurokritik i centrum af deres politiske dagsorden, de blev meget hurtigt overrumplet af det, som tyskerne i virkeligheden længtes efter, nemlig et anti-migrationsparti. Et parti, der, særligt fordi vi jo fik migrationskrisen, den store migrationskrise i 16, et par år efter. Og det gjorde så, at kun 2 medlemmer forblev i partiet, da man havde haft et stort opgør om linjen, hvor man skulle være mere indvandringskritisk i AfD. Og de 2 medlemmer var Beatrix von Storch, der i dag sidder i den tyske Bundestag, og som har hun fortalt mig, ligger et eller andet sted i den danske tronfølge. Ja, det har jeg også hørt noget om. Sådan der skal kun dø op til 150 danske tronarvinger, før hun er i spil. Så har vi en ny dronning. Og så var det en fyr, der hed Pretzel. Og Pretzel, han blev kærester med den nye partiformand, der hedder hun stadigvæk, jeg tror ikke, hun er død, Frauke Petri. Og de tog så ligesom partiet i sådan en lidt mere, hvad skal man sige, højreorienteret retning. Indtil det så viste sig, at særligt i Østtyskland, der var nogle tyskere, der var endnu mere hardcore. Og de fortrængte så de her 2 figurer, som i forvejen var udskammet. De blev så øvrigt også ekskluderet fra ECR-gruppen og kom uden for det. Og de tabte så endnu en magtkamp til det lederskab, der er i øjeblikket, hvor det jo er Weidel, der er sådan, der er sådan den primære frontfigur. Ja. Og så er der jo nogle meget, meget højlytte østtyskere, særligt Høge, som også larmer en del. Ikke? Jo. Hvis man sådan lige skulle tage den hurtige kronologiske gennemgang. Og tyskerne formår jo at komme i Bundestagen. De har en ret høj spærregrænse i Tyskland på de her 5%. De sad i Europaparlamentet. De formåede så at komme i Bundestagen.
kommer ind i 17, tror jeg, det er første gang. Med et helt kanonvalg jo. Jeg tror faktisk, de får sådan 12,9, lige knap 13% af stemmerne, bliver det tredje største tyske parti, med helt over 90 medlemmer af parlamentet. Men det er jo selvfølgelig i Tyskland, som det er i stort set alle andre europæiske lande, og det er der jo altid nogen, de andre ikke vil lege med, og det er jo også på højrefløjen. Så AfD er selvfølgelig blevet holdt ude for indflydelse. Og det er jo egentlig ret imponerende, sådan, når man lidt tænker på egentlig, at hvor mange problemer AfD på den måde internt har haft. Nu har jeg jo også selv fortalt en lille anekdote omkring, hvor mange interne slagsmål der er, og vi har jo også selv prøvet det i vores eget parti, at interne slagsmål, det er ikke noget, der hjælper på meningsmålinger. Men AfD er jo faktisk et parti, der kan have den ene borgerkrig efter den anden, og de er stadigvæk sådan solidt over 10% af stemmerne. Ja, altså jeg tror egentlig, man nok mere skal se den anden vej rundt. Altså AfD tilbyder jo et alternativ for de mange tyskere, som er helt ulykkelige over masseindvandringens ødelæggende konsekvenser, som er helt ulykkelige over, at den tyske industri ligger i ruiner, ødelagt af den her grønne aftale, hvor man blandt andet nedlukkede atomkraften. Og så er der noget andet, der jo fylder meget i Tyskland. Altså tyskerne er jo nærmest pisket igennem en historielæsning, der betyder, at Tyskland skal være et ikke-aggressivt land, og et land, der har gode forbindelser med Rusland, fordi man har en historisk skyld over den angrebskrig, man førte mod Sovjetunionen. Og efter Ruslands angreb på Ukraine, så er der jo mange tyskere, der er vokset op med den her meget kontante historiske læsning, der ikke forstår, hvorfor Tyskland ikke agerer mere som et land som Østrig, der har en historisk neutralitet, man har forvaltet. Ja. Og de her elementer tilsammen gør jo nok jeg tror egentlig, mange tyskere har det lidt med AfD, som de har mange amerikanere givet sig med Trump. Man holder sig lidt for næsen og siger, hvis det er de eneste, der er, så er det dem, vi stemmer på. Ja. Og netop, som du siger, de er jo de eneste, der giver et alternativ, og hvis man lige skal give sådan et lille kontekst, så er det jo sådan, altså Tyskland har jo altid været regeret af midterregeringer. I hvert fald i de sidste 30 år, hvad jeg kan sådan lige huske siden genforeningen i 90. Ja, altså Tyskland har altså været regeret af majoritetsregeringer, men altså der har jo været, hvad skal man sige, rene socialdemokratiske regeringer, der har også været, hvad man kan kalde borgerlige regeringer, altså FDP, CDU, CSU-regeringer. Men ja, siden Merkel-æren, der har man jo, og du er jo et ungt føl, så du har jo givet sig huske andet, men siden Merkel-tiden, der har der jo været mere eller mindre tyske regeringer, der er baseret på sådan en groß koalition, altså en stor koalition over midten. Hvor man altid sådan enten har sådan lidt CDU og SPD sammen, det socialdemokratiske parti, og så i dag så er man jo i en situation, hvor du så i hvert fald så havde Socialdemokraterne, de grønne og så det liberale parti. Og altså en lidt sådan interessant anekdote er egentlig, at da jeg kørte ned til Bruxelles og skulle flytte i lejlighed, da jeg så skulle hjem til Danmark igen og kørte igennem Tyskland, der blev jeg stoppet af Toldstyrelsen og af 2 tyske betjente, hvor jeg kommer i snak med en betjent, og vi kommer lidt ind på politik og sådan noget. Jeg spørger ham, hvad han stemmer til det kommende valg. Og han siger så, at han er en CDU-vælger, og han vil jo gerne have en højreorienteret regering. Men han siger så også til mig, at han ved godt, at hvis jeg går ned og stemmer på CDU, så får jeg ikke en højreorienteret regering. Jeg ved godt, det kommer til at være en eller anden stor koalition bagefter. Og han sagde ikke, at han ville stemme på AfD, men jeg tænkte, der er en sandsynlighed der i hvert fald. Ikke? Ja, jeg sad for nylig ved siden af en tysk forretningsmand i flyveren fra Frankfurt, og han var fra Hamburg, og han fortalte mig også, at han fortalte alt, hvad der var galt med Tyskland osv. Og som han sagde, jeg forstår godt, hvorfor der er mange af mine bekendte, der stemmer på det her modbydelige fascistoide parti af AfD, selvom jeg selvfølgelig aldrig selv kunne finde på det. Men jeg kunne godt være sådan en skab til AfD. Ja, det er dem, der kommer og siger, jeg har en ven, der er nogle problemer. Jeg forstår, hvorfor min ven gør sådan. Ja, det der ved man godt, hvor de ender med at se krydset. Ja, og det tror jeg faktisk er et meget godt eksempel på millioner af tyskere, der er så frustrerede over, at de faktisk gerne vil have højreorienteret politik. De vil gerne have nogle forandringer på de helt åbenlyse problemer, Tyskland er i omkring en håbløs migrationspolitik. Det er et land, der er i recession for tredje år i træk, ikke? Og uanset hvad de egentlig gør, så får de lidt mere af det samme. Der er jo kun et parti, der vil have et alternativ, og det er jo så AfD. Ja, altså det er i hvert fald skæbnens ironi, at det er AfD, der er stiftet på ruinerne af det græske og tyske forhold. Det var på et tidspunkt, hvor græske politikere talte om, at tyskerne skulle betale krigsskadeerstatninger for deres forbrydelser i krigen. I dag der er det grækerne, der kan belære tyskerne om, hvordan man fører ansvarlig økonomisk politik og reformer. Det siger jo noget om hvad for en derot-tysk økonomi er. Tables has turned. Ja. Og så er der jo en faktor, vi lige skal huske, når vi siger, at det er det eneste alternativ. Fordi der er jo også kommet, hvad skal man sige, et venstrefløjs populistisk alternativ. Altså det er jo sådan, at Tyskland traditionelt har
haft en ret stærk kommunistisk fraktion. Der blev sammenlægningen af, der hed Die Linke, det sammenlægningen af de gamle østtyske regerende parti under kommunismen, og så det vesttyske kommunistparti. Og det parti fostrede så en sådan lidt speciel politiker, der hedder Weidenknecht. Ja, Sarah Wagenknecht, ja. Jeg var den Weidenknecht, ja. Og det, der var lidt specielt ved hende, det var, at hun måske lidt som, hvis nogen husker danskeren, den danske partileder for Fælleskurs, Preben Møller, skisføreren fra, var det Svendborg eller sådan et sted, udover at være meget, meget venstreorienteret, også virkelig havde indvandrere. Man forenede det som to ting. Han havde ligesom en ny cocktail. Det er jo ligesom, du ved, lime og tonic blev populært i stedet for gin og tonic. Det var to nye smage, eller to gamle smage, men mixet på en ny måde. Ja. Og hun har faktisk mere eller mindre, altså hvor FDP har mere eller mindre udryddet sig selv gennem deres regeringssamarbejde med Socialdemokratiet og kæmper med spærregrænsen, så har hun forført en rigtig stor del af SPD's vælgere, de Linkes vælgere ind i det her parti, der har en meget venstreorienteret økonomisk fordelingspolitik og så en ret hård retorik på udlændingeområdet. Ja, og også anti-woke faktisk, ikke? Altså, hun er ret interessant, altså netop også fordi det er ikke særlig mange år, jeg tror det er 2 år, 3 år eller noget, at siden hun selv brød ud fra Die Linke, og der har været valg her i den tyske delstat, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder, Thüringen har været med, Thüringen, ikke? Og så Mecklenburg, eller i hvert fald 2 af de østtyske delstater, der har været valgt her for nylig, og det var faktisk det, der i sidste ende nok kollapsede den tyske regering, det var valgresultatet i de her 2 delstater. Og i Thüringen, hvis man udtaler det rigtigt, der er Wagenknechts parti jo kommet med i delstatsregeringen sammen med CDU og SPD. Men det var de jo nødt til, fordi at valgresultatet var så vildt, at de her 2 protestpartier havde mere end 50% af stemmerne. Så man var ligesom nødt til, selvom AfD var klart det største af dem, var man ligesom nødt til at have den ene med. Og så er det alligevel bedre at have en gammel kommunist end en moderat højreorienteret fraktion, ikke? Jo. Altså, fordi det er jo der, hvor at AfD får faktisk hele 33% af stemmerne. Men dem vil de selvfølgelig stadigvæk ikke lege med, fordi at de har jo den forkerte partifarve på, som vi jo også har fortalt om i tidligere afsnit. Ja, altså vi skal lige præcisere, at det er de 2 delstatsvalg, der i høj grad ligesom medfører, at Scholz må kaste håndgridt. Det er Thüringen, hvor man får 33% af stemmerne, og så er det Sachsen, hvor man får 31% af stemmerne. Ja. Og der skal vi også huske at sige 2 ting, for lige at sætte tingene i kontekst. Den ene, det er, AfD står væsentligt bedre i det gamle Østtyskland end i det gamle Vesttyskland. Der er ikke så meget historisk skyld, som åbenbart drømmer ind imod. Og så er der også en meget stor økonomisk forskel stadigvæk på, hvor udviklet man er, og der er nok mange, der føler sig lidt efterladt i de her områder, der har været under kommunistisk diktatur. Den anden ting, det er, at Østtyskland udgør en relativt mindre del af det samlede Tyskland. Altså de mest befolkningstunge delstater, det er dem, der ligger i vest. Ja, og det er jo det, der selvfølgelig er ærgerligt for AfD, altså, men på de nationale meningsmålinger, der ligger partiet jo faktisk nu sådan solidt over 20%. Og er faktisk ret meget foran SPD, der er helt nede på en sted mellem 15% og 17% i meningsmålingerne. Og jeg tror sådan, at man kan jo sige, altså hvis man skal dykke jo ned i, sådan, hvorfor er det også lige præcis det nu, at det her parti, det vokser så meget, så tror jeg jo egentlig, at som du har været inde på, altså indvandring er en kæmpe stor del af det. Altså at Tyskland i løbet af de sidste 10 år har modtaget mere end 2,5 millioner asylansøgere. At det er bare Tyskland, det var Merkel, der sagde, vi har schaffen das, og vi skal klare alle de indvandrere, som der overhovedet er, som jo har bragt Tyskland ud i en fuldstændig horribel situation, hvor at kriminalitet, massevoldtægter, utryghed, den her form for dominanskultur, som det er, at de mellemøstlige migranter medbringer, er blevet en dagligdag i det tyske billede, at det er der ufattelig mange tyskere, som er utroligt både, kan man sige, trætte af, men jeg tror også, at de er meget skuffede og ærgerlige over, at deres land er kommet i den her situation, og er nødt til selvfølgelig at sige, hvis vi skal gøre noget ved det, så kræver det en højrefløjskoalition, som må være så stærk, så CDU ikke igen kan holde AfD udenfor. Ja, altså, jeg tror i hvert fald, man er nødt til at forstå, jeg tror mange danskere har et billede af Tyskland som et ret succesfuldt land, og som et land, hvor vi altid vokser op med at få at vide, det er dem, der ligesom er den økonomiske sammenhængskraft for resten af os, og dem, der ligesom er den motoren i det europæiske samarbejde, den europæiske økonomi. Altså, Tyskland har jo de her 2,4 millioner migranter siden 2015, rekordhøjt tal. Derudover er jo helt åbne grænser, når det kommer til familiesammenføring og alt muligt andet. Det er dansk flygtningepolitik som i 90'erne. Derudover så har man jo en arbejdsløshed i Tyskland, der er over 6%. 6,1 i december 2024.
Men det er jo ikke engang det værste. Det værste er, at du har næsten 15% af befolkningen, der enten er fuldtidsansatte eller deltidsansatte, der lever under fattigdomsgrænsen. Ja. Altså det er faktisk sådan, at hvis man lægger det sammen med de arbejdsløse, altså 20% af tyskerne er enten arbejdsløse, eller har et arbejde, hvor man bliver betalt så lidt, at man lever under den fattigdomsgrænse, der er defineret i Tyskland. Ja, det er jo helt vildt. Og det er jo helt ekstremt. Ja. Og det er det, man på engelsk kalder working poor. Altså folk, der faktisk går på arbejde, men tjener så lidt, at de ikke føler, de har, eller de ikke har til livets ophold, i hvert fald relativt set i forhold til, at de bor i et ret dyrt, omkostningstungt land som Tyskland. Og det er jo en social katastrofe på mange måder, at det står så slemt til i Tyskland. Og så tror jeg også, man skal sige, at AfD er jo både berettiget og uberettiget markeret som et meget højreorienteret parti. Altså det, der jo i høj grad gør dem uspiselige i mainstream-medierne, også en gang, men gør det svært for os at forsvare dem, det er, at de har sådan en lille gruppe af meget højtråbende mennesker, som ikke rigtig kan lade være med at tale om fortiden. Ja. Der har vi talt lidt om Høge, og han har sådan en lille klub der, folk, der hele tiden skal mene noget om 40'erne, og tiden, der gik forud for det, som er meget udiplomatisk og plat og vulgært. Men når man ser på partiets sådan officielle politik, så er den ikke i en europæisk eller nogen som helst anden sammenhæng sådan synderlig vild. Altså, hvis man sådan lige skal gennemgå nogle af deres, du kan jo lige prøve at gennemgå sådan nogle af deres hovedpunkterne i deres program, og så vil man jo nok finde ud af, at det er sådan det konservative folkeparti light, eller sådan noget andet. Jamen, det er jo også derfor, jeg tænkte på, altså man kan jo sådan lige læse op for deres eget, de havde jo deres store kongres i Sachsen her for noget tid siden, hvor de jo valgte deres valgprogram, og det, som de jo går til valg på, det er, at grænserne skal lukkes. Ja. Der skal være ingen kontanthjælp til asylansøgere. Ja. Asylloven skal generelt strammes. Tyskland skal stoppe med at give statsborgerskaber væk. Skatten skal sænkes. Der skal være mindre bureaukrati. De vil have, at man skal forsvare ytringsfrihed. Og så vil de have Tyskland ud af euroen. Og der kan man jo godt høre, at den form for højrefløjssynspunkter, dem finder man kun i Tyskland. Et racistisk, virkelig fremmedfjendsk propagandapapir, vi har fundet frem. Hvad var det, Elon Musk sagde? Det er svært at være et rigtigt nazistisk parti, når man ledes af en kvinde, der er lesbisk og gift med en udlænding. Og han må vide det, han er jo fra Afrika. Det er jo det. Men der har de også været smarte der med Alice Weissel. De har ligesom dækket alle flanker af. Og de har jo lige dækket hele vågflanken af. Hun må virkelig, kan ikke beskyldes for at være noget modbydeligt menneske. Men hvis man læser de her ting op, så tror jeg faktisk, der er ret mange danske partier, i hvert fald på den danske højrefløj, og der er faktisk også mange punkter, hvor jeg faktisk tror, at det danske sådan noget socialdemokrati sådan noget, egentlig vil kunne sætte flueben ved at sige, det er faktisk egentlig fornuftige politiske områder. Men så som du siger, fordi det jo er AfD, der har en historisk kontekst, fordi det selvfølgelig er et tysk parti, og har nogle enkelte få mennesker, der ødelægger det for de mange, så bliver man klassificeret som noget af det mest modbydelige og det yderste højrefløjsparti, man overhovedet kan komme til. Men det er jo det her, skal man huske, som de tyske vælgere skal forholde sig til. Altså jeg tror, mange gange glemmer vi også, når vi kigger på landet, det er også det, man lidt til med Trump, at udenrigspolitik er jo ikke det, der afgør valg. Det er jo indrigspolitikken, der afgør valg. Det er jo, hvad betyder mest for mig som tysk vælger, når jeg går ned og stemmer. Så du tror ikke, det er Trumps ønske om Panama-kanalen, der gør, at han har fået 50% af stemmerne? Det havde gjort noget for mig, hvis jeg var amerikaner. Det synes du altid været glad for sådan noget, Bjørn. Men jeg synes også, det man ikke helt kan lade være med at tale om, når man laver en podcast om det forestående tyske valg, det er jo arven fra Merkel. Fordi da jeg sådan virkelig startede europæisk politik, der alle danske politikere på højre og venstre side valgfartede jo omkring Merkel. Hun var modpolen til Trump i hans første periode. Hun kom på forsiden, tror jeg, var det Time Magazine, årets person i verden. Hun kunne ikke sætte en fod forkert. Hun var fornuftens stemme. Hun var moderationens stemme. Hun gjorde alt det rigtige. Og det var det, man også læste i de danske medier. Og man må sige, for at bruge et tysk ord, der har været et Seitenwende. Der har været et... Du passe på med at tale tysk. Nej, jeg er jo ikke. Jeg er jo på alle måder midteragtig, så det kan jeg sagtens. Det er nok mere min tysklærer, der vil være brokse over udtalen. Han er nabo til mine forældre, så det går nok. Jeg skal nok bemærke det. Men hvad hedder det? Nej, alt er godt omkring det tyske, men alt var jo i dag virkelig revurderet. Altså da Merkel, hun har jo udgivet et bjerg af en selvbiografi,
som jo er en lang... Jeg er i gang med at læse den nu. Er du det? Ja, du har mere fritid end mig så. Men som er et langt defensorat af det uforsvarlige. Altså, hun har aldrig lavet en fejl. Altså, ikke sat en fod forkert. Men i Tyskland er hun jo et hadobjekt på højde med Gerhard Schröder, altså den anden store premierminister, kansler fra 90'erne, som jo i dag er direktør i Gazprom, og om nogen har gjort tyskerne mere afhængige af russisk gas og olie. Og de her to figurer har jo ført Tyskland et frygteligt sted hen. Altså, de har ødelagt den tyske konkurrencekraft. De har gjort energien meget, meget dyrere med deres grønne eventyr, hvad det hedder i Tyskland. Det hedder jo ikke Green Deal, de har sådan et andet. Energivente. Energivente, ja. Hvor de lukker atomkraften og gør Tyskland langt, langt mere afhængig af at importere særligt gas, men også olie. Ja. Og det er så åbenbart det grønne, det er at lukke atomkraften for at få mere russisk gas. Hvis man er i regering med de grønne, som var dem, der krævede det af Merkel. Og så er det jo så hele spørgsmål om indvandring, hvor Merkel jo med Wir schaffen das ligger grundstenene til den katastrofe, der ikke bare martrer Tyskland, men hele det europæiske kontinent i dag. Ja. Og derfor var det jo faktisk sådan, at hun udgav selvbiografien, der læste jeg, at da hun sådan skulle hyldes, at hun skulle have en eller anden orden af den tyske præsident, så hun har slet ikke inviteret CDU-ledelsen, fordi de hader hende så meget. Det var kun sådan nogle venner fra inderkredsen, som Ursula von der Leyen, og sådan nogle, der stadigvæk forsvarer hendes vanvid, der var inviteret. Men sådan en stor del af hendes eget parti har vendt hende ryggen. Det er sådan nærmest ligesom at opleve Lars Løkke, efter han blev smidt ud som partiformand i Venstre. Der er ingen, der skal ses med den mand. Hvem er han? Det er en gammel sovjet-tradition med at gå ind og retusere billederne. Der var Lars lige på, den skal vi lige have væk fra Facebook, den her. Ikke? Og sådan har tyske CDU jo også det med Merkel. Og det er da også vigtigt, at sige, at hun blev jo symbolet på alt, hvad der gik galt. Altså hun sad altså trods alt som kansler i 16 år, tror jeg, siden 2005. Aldrig har nogen kvinde gjort mere skade. Nej, altså, og netop som du siger, når man ser på, hvad er det for et Tyskland, hun efterlod efter 16 år. Vi har talt om de sociale katastrofer omkring migration. Noget, jeg blev overrasket over, når man sådan har været i Tyskland nogle gange, det er jo, at når man tænker på f.eks. digitalisering og internet, der er Tyskland jo et uland. Altså, det er jo helt vildt. Altså under corona, der skulle de der læger, de der podere, når de skulle indhente dagens podetal, de skulle faxes ind til Sundhedsministeriet. Altså, det er helt vildt. En e-mail? Nej. Så en ding? Nej. Og det er jo Europas rigeste land, det er Europas mest magtfulde land, vi taler om. Og det, der jo historisk er blevet kaldt sådan Europas motor, ikke? Altså, så det er jo et vildt moras, hun efterlader, og det har jo virkelig mange konsekvenser for rigtig mange vælgere og rigtig mange borgere, og særligt når du også taler om energipolitikken, at man i dag har en tilgang, der hedder, at vi lukker af for russisk gas, og så samtidig lukker vi ned for atomkraftværker også. Så har man jo, særligt i Østtyskland, millioner af mennesker, der jo ikke har råd til at varme deres hus op, fordi de ikke kan betale for deres regninger. Og det er jo helt vildt, når man tænker på, hvordan tysk politik har udviklet sig i løbet af de år. Altså. Det er tudtosset. Ja. Men altså, hvis vi sådan skal slå en sløjfe på det, så kommer valget. Jeg tror, at vi kan lige lave et frisk vedmål, der er mig. Jeg tror, det bliver en koalition mellem CDU, CSU og SPD. Hvad tror du, Tobias? Så skal du finde noget andet. Jeg skal altid optimisten. Så kan vi lige finde ud af, hvor meget vi ved. Jeg tror på, at FD får et rigtig godt valg. Ja. Altså, jeg tror på, at de kommer over 20% af stemmerne, og så jeg skal jo tage noget andet, just. Du er vant til, at jeg taber, ikke? Det er det, når man er jeg vandt bare først. Du er først, det gør jeg. Nej, altså for at være ærlig, så er det et stort problem jo, hvad skal AfD bruge valgsejren til? Ja, altså, og de står jo lidt i den situation, hvor man kan sige, Danmark stod i 90'erne, Sverige stod indtil for nyligt med det sidste rigsdagsvalg. De står jo i den situation, at lige nu er der jo en tydelig idé om, at der ikke er nogen, der vil basere et regeringsflertal på deres stemmer. Ja. Selvom det ser ud som, der kommer et klart borgerligt flertal, altså hvis man lægger CDU, CSU's stemmer sammen med AfD's, så er der ikke noget perspektiv, der lige nu tilsiger, at det vil blive den koalition, der kommer til at gælde. Nej, altså jeg tror, hvis man skal måske sådan håbe noget, som en mand set fra højrefløjen, så er det jo selvfølgelig, at AfD får så godt et valg, at man kan sige, det kan godt være, at CDU ikke vil tage dem med, men så bliver de jo nødsaget til ikke kun at samarbejde med SPD, men også med de grønne. Og det vil jo være et virkelig, virkelig vanskeligt regeringssamarbejde, man skal ud i, og det vil jo ikke bringe nogen som helst former for forandring for mange af de tyskere, der kræver, at der sker noget. Så jeg tror, at hvis det er, man skal se, så må vi jo sige, at det bedste scenarie, det er selvfølgelig, at CDU vågner op, tager deres ansvar på sig, og så indgår et højrefløjsflertal. Men som du siger, det sker nok ikke. Så må man jo håbe, at AfD får så mange stemmer,
at de er nødsaget til så og i hvert fald at lave en fuldstændig usamarbejdsvillig regering. Altså hvis man herfra skal sende lidt håb i AFD's retning i forhold til ikke bare et godt valgresultat, det tror jeg sådan set nok, de skal få, men også det her med en reel politisk indflydelse, så er det jo at se på, at det jo aldrig har været af lyst, man har taget højrefløjen ind. Det glemmer man jo lidt. Ja. Da Østrig tog Jörg Haider, da ÖVP i Østrig tog Jörg Haider ind i slut 90'erne, var det ikke 98 eller sådan 97 eller 98, det var i hvert fald omkring, der var det jo fordi, at det var det eneste, de kunne, med ud fra, hvordan vælgerne havde sammensat parlamentet. I 2001, der snakker alle jo om, at VKO-æren og det stabile, og det var godt, det var gode tider. Der skal man jo huske, at Anders Fogh slog 7 kors for sig og talte om en midterregering, en firkløverregering med centrumdemokraterne og det kristelige folkeparti, ikke de modbydelige DF'ere. Og i Sverige, jamen der måtte de borgerlige jo lære det af en rigtig hård ørkenvandring, hvor der var et borgerligt flertal, hvor de var nødt til at lægge stemmer til den socialdemokratiske statsminister Stefan Löfven, fordi de simpelthen bare ikke ville legitimere på nogen måde Sverigesdemokraterne. Og nu har de så en relativt stabil koalition, der bygger på Sverigesdemokraterne i Sverige. Ja. Og det er jo også perspektivet i Tyskland. Det er jo, at AFD, måske ikke denne gang, men så om et valg mere, har vokset sig så magtfuldt, og CDU er så bange for at tage flere vælgere til dem, at de til sidst må regere med dem, og ikke på trods af dem. Ja. Og derfor så får AFD jo nok nogle år nu, hvor de også kan forhåbentlig lære, at den resterende europæiske højrefløj få gjort lidt op med fortidens spøgelser og komme ind på en lidt bedre retning, fordi vi har brug for et mere fornuftigt Tyskland, og et Tyskland, der er båret af nogle mere patriotiske synspunkter, end det vi har set historisk de sidste 30 år under Schröder og Merkels æra. Og det er i hvert fald mit håb for Tyskland, at man får det ind på en mere fornuftig retning, fordi vi kan ikke have, at Tyskland går i hundene. Det vil også have en betydning for os i Danmark. Ja, det er helt afgørende, altså, at særligt for et land som Danmark, med hele Europa også, at det største land altså, ikke er på den kaoskurs, som det er lige for tiden. Og du har fuldstændig ret, når det er, at du siger, altså, at den eneste måde højrefløjen får indflydelse på, det er, hvis de andre ikke kan komme udenom os. Og det er jo der, hvor AFD nu forhåbentlig kommer ind på den bane, hvor det er resten af den europæiske højrefløj er. Vi ser i Østrig, at FPÖ nok indtager kanslerkontoret snart. Vi ser med det forestående valg i Tjekkiet, at det også ser ud til, at patrioterne kommer til at genvinde magten. Et muligt tidligt valg i Frankrig, præsidentvalg i Frankrig. Ja. Og Rumænien. Altså der tager de jo valgene om, hvis de højreorienterede der vinder. Så de kan godt komme til at tage længe, før der er en, der vinder, hvor de bare prøver igen. Præcis, det er jo alle de rigtige demokrater, de må lige annullere valg, ikke, hvis det er, at det går galt. Men de skal ind på den bane nu, og det må vi jo kun håbe på det allerbedste. Og jeg vil sige, altså, jeg tror på, at der er i hvert fald, som du siger, måske ikke den her gang, men så næste gang igen, at AFD bliver så store, og at CDU så i hvert fald vågner op og tager sit ansvar på sig, fordi det er jo helt åbenlyst, at en CDU-regering sammen med SPD og De Grønne kommer ikke til at gøre noget ved indvandringen, de kommer ikke til at gøre noget ved woke, de kommer ikke til at gøre noget ved energikrisen. Det har de simpelthen hverken viljen til eller motivationen til. Ja, og med det fromme håb for Europas højrefløj og Tysklands ikke genforening, men genkomst i europæisk politik, så siger vi tak for i dag. Det er Pest over Europa. Vi glæder os til at byde jer velkommen igen om en uge.